Velkommen til dagens video. I dag skal vi prøve en købelasagne. Ja, jeg ved det er måske ikke så godt, at vi prøver en købelasagne. Ved du hvad? Vi håber, jeg ikke dør, okay? Ja. Det ser ikke godt ud. Lad mig sige det sådan. Det ser ikke godt ud. Ser ikke godt ud. Ja. Oh, crap. Og den dufter heller ikke godt. Shiber. I ovnen. 200 grader, 20, eller hvad? Skal han have 20 minutter? Jeg er ikke sikker. Ja. Vi giver han 20 minutter. Why not? Nu er så 20 minutter. Ja. Mit forsøg på at få den ud af ovnen. Ja. Nej. Okay. Ja. Okay, jeg fik noget. Lukker den lige her. Vi slukker lige for ovnen. Ja, så skal du bare have over. En god måde at gøre det. Ja, Det er altså en hel. jeg tror bare, vi tager en hende og smadrer den. Ja. Sådan der. Smadrer bare ud på tallerkenen. Så. Prøv at tage den med den der. Prøv at tage den med den her. Nej, okay. Med fingrene. Ja, okay, au. Det var varmt. Det var varmt. Au! Den der sandplade sidder fast. Oh my god. Ved du hvad? Lad den bare sidde i. Ved du hvad? Lad den bare sidde i. Okay, ja. Lad os smage den. Jeg skal lige spise kniv og gaffel. Ja. Ja, det ser meget. Okay, lad os smage det. Så ud. Okay. Dejligt med mayonnaisesauce. Lad os smage det. Vi skal lige over. Det smager meget tomat. Lasagnepladen er god. Ja. Den smager faktisk ok, men lad være med at prøve den. Mayonnaisesauce smager godt. Lad være med at prøve den. Smager virkelig meget af tomater i Nå ja, i morgen tager jeg til Italien, hvor jeg skal prøve nogle italienske ting, som jeg selvfølgelig filmer. Ja, det kommer til at blive helt vildt sjovt, hvis vi kører tog. Yep. Ja, men jeg giver den all over 4 ud af 10. Lad være med at prøve Nej, bare den. lad være med at prøve den. Jeg føler bare, det er bedre, hvis du laver det selv. Husk at like og subscribe.